dødens tyste rige, på stille stier jeg gerne går. Der kommer mod mig en lille pige, en yndig unge på 5-6 år. Hun har violer i sine hænder, den første hilsen fra vårens muld. Hun møder mig som en ven hun kender, og står og smiler så tillidsfuld. Plukket, hvad hun kunne nå. Så hvis jeg vil, kan jeg bare tage dem, siger hendes øjne så store og blå. Så god en gave har ingen givet mig, som denne hånd med den første vår. Hun får en mønt, så nu kan hun købe et silkebånd til sit gyldne hår. Det var hende, som var god mod.